Jeg er hindu, og jeg er ikke stærkt troende, men mine forældre de er mere religiøse, end jeg er. Jeg er hindu. Jeg går ikke så meget i tempel, som mine forældre gør, men jeg tror stadig på de guder, som vi også tror på. Jeg er stærkt troende, og jeg er muslim. Jeg er hinduisme, og mine forældre er meget stærkt troende i forhold til mig. Ja, jeg er stærkt troende, og jeg er muslim. Mine forældre de bestemmer lige meget begge to, men i sidste ende så er det min far, der bestemmer. I min familie er det nok min far, der bestemmer mest, men min mor hun bestemmer også en lille smule. I min familie er det begge to, der bestemmer. Begge forældre. Den, der bestemmer mest i min familie, er min mor og min far. Mine forældre de bestemmer egentlig, hvem jeg skal giftes med, men jeg kan stadigvæk godt sige fra, hvis jeg kan lide personen. Jeg vil ønske, at jeg selv kunne bestemme, hvem jeg egentlig skulle giftes med, og selv vælge min mand, så det ikke er dem, der bestemmer det hele 100%. Mine forældre skal acceptere den, jeg bliver gift med, så jeg må ikke vælge hvem som helst. Det er vigtigt, at mine forældre kan lide den mand, jeg finder, fordi ellers føler jeg mig lidt udenfor. Jeg ved ikke, om det er mine forældre, der bestemmer, hvem jeg skal giftes med. Jeg bestemmer selv, hvem jeg skal giftes med. Den, jeg skal giftes med, det er en, som forældrene de vælger, og det kan så være en fra familien, eller nogen, de bare har hørt om. Hvis jeg nægter og ikke gider at giftes med ham, de har fundet til mig først, så kan jeg godt sige, at jeg ikke gider have ham, og så vælger det en ny til mig nok. Jeg kan godt blive gift med en dansk mand, men så skal der så både være et tamilsk og et dansk bryllup. Jeg kan godt gifte mig med en dansker, men jeg ved ikke, om jeg må få en forældre. Jeg kan godt blive gift med en dansker, hvis han vil skifte tro og blive muslim. Jeg har egentlig ikke hørt om nogen, der er blevet skilt, men jeg tror godt, man kan bo fra hinanden, og ja, selvom man har børn og sådan noget. Jeg må ikke have sex, før jeg bliver gift. Det siger mine forældre. I vores hjemland må man ikke have sex før ægteskab, men jeg ved ikke noget om her i Danmark. Jeg må egentlig ikke have sex, inden jeg er gift, men jeg tror alligevel, at der er mange unge, der gør det nu. Mænd og kvinder har ikke de samme rettigheder. Det er mændene, der bestemmer mest. Før var det egentlig mænd, der bestemte i huset og tog på arbejde, hvor kvinderne de blev hjemme og passede børn og lavede mad. Men nu er det sådan, at de begge to de kan enes om det og fordele arbejde. Mænd og kvinder bestemmer selv, men folk de har selv lavet sådan en regel, at det kun er mændene, der bestemmer.